Hej Henning. Hej. Hvad så, cowboys? Er vi friske? Det er jo også 4 på teambuilding, ikke? Henning, han har jo heller ikke høfeber mere. Vel, Henning? Du er sgu sikkert heller ikke farlig skid, du. Vi ses. Howdy, drenge, og rigtig hjertelig velkommen til. Mit navn det er Sara, og jeg skal være jeres guide i dag. Som I kan se, er I på en rideskole, og før I kan blive rigtige cowboys, så skal I også ligne cowboys. Derfor har jeg lagt noget udstyr frem til jer lige derovre, og det må I rigtig gerne tage på. I ser skide godt ud. Og nu skal jeg bruge 2 cowboys. Kom så, Henning. Så er det nu. Godt. Så er det op på hesten. Og så er det bare fat i teletøjet der, ikke? Det er dig, der bestemmer, du ved. Det er ligesom med kvinderne. Og så bare... Og så er der hen af. Så er der bare... Giver du den bare gas, ikke? Den stejler, så stejler du bare med. Du kører bare med, simpelthen. Helt tilbage. Og så laver du den der, ikke? Det er lige dig. Det er sgu enkelt. Når først du kommer i gang der, så er det lige til. Bare op, du ved. Lige fat i styring. Skal I have hjælp på? Nej, ellers tak. Sådan er reglerne her. Du tager hjelmen på, ellers så får du ikke lov til at ride. Men bruger man slet ikke takes og sådan. Værsgo. Du kan lige få den her. Det er bedre med størrelse og alt sådan noget der. Det... Så drenge, så har I jo totalt styr på det med hestene. Før vi skal videre til næste disciplin, så skal jeg lige bede jer om at tage tøjet af, og så lige lægge det pænt op igen. Har du styr på det? Skal du lige have en hånd? Skal bare lige... Er du okay? Det er hans høfeber. Altså. Er du okay? Ja, han skal til lægen. Han skal til lægen nu. Ja, Henning, så er det dig.